Martin er flad, så han har lånt 6.000 til at følge sin DJ-drøm. Er han helt væk? Nej, egentlig ikke. Nej, for det koster ham kun 66 kroner om måneden. Et lån hos Vibus er billigere, end du tror. Martin er flad, så han har lånt 6.000 til at følge sin DJ-drøm. Er han helt væk? Nej, egentlig ikke. Nej, for det koster ham kun 66 kroner om måneden. Et lån hos Vibus er billigere, end du tror. Martin er flad, så han har lånt 6.000 til at følge sin DJ-drøm. Er han helt væk? Nej, egentlig ikke. Nej, for det koster ham kun 66 kroner om måneden. Et lån hos Vibus er billigere, end du tror. Martin er flad, så han har lånt 6.000 til at følge sin DJ-drøm. Er han helt væk? Nej, egentlig ikke. Nej, for det koster ham kun 66 kroner om måneden. Et lån hos Vibus er billigere, end du tror. Martin er flad, så han har lånt 6.000 til at følge sin DJ-drøm. Er han helt væk? Nej, egentlig ikke. Nej, for det koster ham kun 66 kroner om måneden. Et lån hos Vibus er billigere, end du tror. Martin er flad, så han har lånt 6.000 til at følge sin DJ-drøm. Er han helt væk? Nej, egentlig ikke. Nej, for det koster ham kun 66 kroner om måneden. Et lån hos Vibus er billigere, end du tror. Martin er flad, så han har lånt 6.000 til at følge sin DJ-drøm. Er han helt væk? Nej, egentlig ikke. Nej, for det koster ham kun 66 kroner om måneden. Et lån hos Vibus er billigere, end du tror. Martin er flad, så han har lånt 6.000 til at følge sin DJ-drøm. Er han helt væk? Nej, egentlig ikke. Nej, for det koster ham kun 66 kroner om måneden. Et lån hos Vibus er billigere, end du tror. Martin er flad, så han har lånt 6.000 til at følge sin DJ-drøm. Er han helt væk? Nej, egentlig ikke. Nej, for det koster ham kun 66 kroner om måneden. Et lån hos Vibus er billigere, end du tror. Martin er flad, så han har lånt 6.000 til at følge sin DJ-drøm. Er han helt væk? Nej, egentlig ikke. Nej, for det koster ham kun 66 kroner om måneden. Et lån hos Vibus er billigere, end du tror.